I dag skal Ford spise sine piller i den her lille bil. På grund af Ford, vi så i den anden show. Så hvis jeg håber, I har set den. Der Ford han kunne ikke tåle det. Men Ford er den tilbage her. Og det er hans pille. Han skal huske at spise sine piller på grund af malaria. Så Ford, i dag skal du spise dine piller. Kom her. Ups, ja. Og så siger man... Op ind! Op ind! Den der. Så siger man... og så spiser man pillen. Han spiser pillen hovedet, fordi den ligger lige der. Sådan der. Så er du ikke længere syg. Og når du ikke er det, så kan jeg gøre det her. Tag dig til min lille jog. Slut. Finale. Okay.